Tobias, kan du lige få den hue af? Vi skal lige have et familiebillede, inden vi skal med flyveren. Tag nu det billede! Så kan jeg få et smil! Nej, nej, hov, nej, ikke et smil. Mor, hun fik trykket på noget. Så, nej, nu er mor på selfies. Sådan, ja. Så, nu er den slet ikke stille skarpt. Mor, tag nu det billede! Og nu er min skærm låst. Nej, nej, nu, nej. Jamen, nu er den jo helt sort skærm. Du har en finger for linsen. Gud, ja, det har jeg da også. Mor, vi når ikke flyet. Så, jamen, nu kan jeg da se jer. Kan I sige appelsin?